Bare kom lidt længere frem. Ja, lidt mere, Christian. Og I flytter her. Ja, det er fedt. Kære 9. og 9. og kære Kirsten. Tillykke med jeres fine eksamen og jeres fine beviser. Jeg har fulgt lidt med på Facebook. Nogle gode, nogle dårlige. De fleste skrev jo juhu, og det er altid sjovt at se, hvad jeg laver. En hilsen her fra Fyn. Det er lang tid siden, jeg smuttede fra Islands Brygge og slog ned på Fyn som husmand og håndværker og skolelærer. Jeg har en masse gode minder tilbage fra Islands Brygge, og lige meget hvor I tager hen, så er vi stadig med den første klasse, som jeg fik lov at starte fra første klasse. Det kan ikke flytte fra. Da jeg tog afsted fra Islands Brygge, så fik jeg en gave af. Jeg fik et gavekort til en blomsterbutik. I stedet for blomster, så købte jeg nogle buske, som jeg har plantet ude i min have. Og dem går jeg og passer og har et evigt minde om jer. Og måske en bliver de lige så store som I gør. Jeg håber, I kommer til at få det godt. Spændende, hvor I nu skal hen og studere eller arbejde, eller hvad I skal være. I tager spændende mange gange, og jeg håber, vi støder på hinanden. Et par stykker af jer har løbet på Roskilde Festival, og resten løber måske på Facebook. Vi ses. Hvis nu ugerne stiller sig så langt tilbage, kan